nu vil jeg vise, hvordan man afmonterer vores linse på vores Pro laserskærer, får inspektion og rens, og efterfølgende monterer den tilbage igen. Vi starter med at køre laserhovedet frem med maskinen, så det er nemmere at komme til. Afhængig af dit bord, om du har honeycomb eller lameller som her, jamen så skal du enten køre bordet ned, eller lige finde et hul i skæresækken her, hvor der er mulighed for at fjerne tuden. Vi løsner på luftkoblingen ved at trykke den ind, luftslangen til air assist, løsner bagpå for thumb screw. Den løsner vi, så vi kan tage det her justerbare rør ud, dreje tuden af, og så har vi linsen og tuden. Det giver os også mulighed for at rengøre tuden, hvis der er sat sig noget skæresod og så videre på den. Når vi har linsen, så tager vi vores nøgle til linsen ned i de hak, der er her, og løsner. Så skal der drejes nogle omgange her, for at vi får adgang til linsen. Når den vil være godt ude, så kan man, uden at få fingre på linsen, holde med fingeren, så man har styr på den, når den bliver løs her, og kan lægge den til siden. Så tager vi vores linse og vipper den ud på en god overflade. Vi kan f.eks. lukke låget her, vipper vi den ud på en ren mikrofiberklud, så vi har god mulighed for at inspicere og rengøre linsen. I dette tilfælde er der en lille smule snavs, den er let mat på overfladen. Det skal vi have rengjort med noget isopropylalkohol. Vi sprøjter noget isopropylalkohol på og rengør linsen på begge sider. Sidder der betydeligt med skidt, kan det give mening at puste der i enden, så man ikke presser skidtet ned og ridser linsen på den måde. Når vi har rengjort den, så kan vi tjekke, at den igen er fin ren og uden skader. Og så skal vi lige have fundet, hvad der er den plane side og den konvekse side, så vi kan vende den korrekt. For at få den let på plads, så skal vi have den i den ende her med et-tallet, og vi skal vende den buede del ned i dette tilfælde. Således. Sikre, at den ikke slår en salto, og sikre, at den ligger ordentligt på plads, inden vi igen fastspænder den. Sørg for ikke at putte fingre på linsen. Så snart vi har den spændt lidt, så bruger vi vores værktøj, der er egnet til det, og spænder den på plads. Vi spænder den helt i bund, og så snart vi kan mærke noget modstand, når vi rammer mod linsen, så giver vi det bare et let vrid. Den skal ikke spændes mere end 1 Nm, så det er bare ganske let, men heller ikke ingenting, så kan vi risikere, at den vibrerer sig løs. Spænder man for meget, kan man risikere at knuse linsen. Vi drejer så tuden på plads igen i enden, hvor der står 1. Og kan nu åbne og isætte dette på laserhovedet. Så vi først justerer bare rør på plads, monterer det helt op og spænder let på skruen bagpå. Så klikker vi luftslangen i koblingen og trækker lige mod, sikrer at den er klikket på plads. Det er meget vigtigt, at vi husker at få sat luftslangen på igen. Når vi har vores materiale, kan vi slutvist sætte fokus igen, og så er den ellers klar til at køre.